så kan man sætte den ud og gå med sin hund, hvis hunden har en GPS i halsbåndet. Så kan den bare flyve hen. Det kan den faktisk. Man kan få en dims, så kan det. Man kan få sådan en ting, man sætter på en hjelm eller et eller andet. Og så følger den efter. Nej, men jeg tror, hvis den kommer lidt højt op, ikke? Så hører man det ikke. Så hører man det lidt længere væk fra. Så meget larmer den ikke. Det synes jeg da ikke. Nej, men jeg tror, hvis den kommer lidt højt op, ikke? Så hører man det ikke. Så hører man det lidt længere væk fra. Sådan en skal vi alle sammen have. Nu drejer lidt den vej, og så lander den derovre omkring. Jeg vil helst lande på stien, hvis... På stien, når du lander. Chili! Chili! Chili, kom her! Chili! Kom her! Sådan.